Alle snakker bæredygtig byggeri, men vi ved jo, at det er også håndværkere, der skal bygge det. Så er det også vores ansvar at få fat i de rigtige materialer og de rigtige metoder. Det har vi lavet nogle film om her, hvor vi kan se, hvordan man renoverer bæredygtigt. Mit navn er Balder Johansen, daglig leder af bygfirma Logik & Co. I dag skal vi snakke renovering af vinduer på en god og bæredygtig måde. Du er sikkert snedker eller tømrer og har en viden om træ, og kunne godt tænke dig at vide noget mere om, hvordan man renoverer vinduer. Der ligger en kæmpe besparelse i naturressourcer i at genbruge de vinduer i stedet for at smide dem ud. Så nu er jeg gået ind til mine to dygtige kollegaer her, bygningssnedker, Bodil og Claus, for at tage en snak om, hvorfor vi renoverer, som vi gør, og de faldgrupper, der kan være. Hvor starter sådan en sag, når man har blevet enige om, at der skal renoveres? Altså man starter med at udtage nogle malingsprøver for at undersøge, om maling er blyholdig. Det har noget med arbejdsmiljøet at gøre, og vi nummererer dem, inden vi overhovedet går i gang med at arbejde, så nummererer vi samtlige vinduesrammer. Når man skal reparere et vindue, så starter det med, at maleren de afrenser for løssiddende maling, så man kan komme til at se træets tilstand. Den her ramme, der har vi fjernet det originale hængsel, så kan man se, hvordan skruerne har rustet og har ødelagt træet her. Det man gør er, at man renser træet helt rent, borer ud, limer sine propper ned i og stikker dem af i niveau med træet. Så kan man så montere sit hængsel tilbage på, og så vil der være noget frisk træ, som skruen får fat i. Hvis træet er så medtaget, at man er nødt til at fjerne det helt, så laver man en udlusning. Her på siderammen har vi kun fjernet ind til faldsdybde, ind til der, hvor glasset ligger af på. For jo mindre træ man kan fjerne, der er nødvendigt at fjerne, jo bedre er det sådan set. Når man skal lave sådan en reparation, så er det vigtigt, at det snit, man laver, det laver man, så vandet bliver ledt ud. Og så skal man lave en så ren flade her nedenunder som muligt, så man får en god limflade. Så er det vigtigt, at man bruger noget kvalitetstræ, noget langsomt vokset træ, og at man vender det med kernesiden udad. Når vi er færdige med vores reparationer, så skal rammen videre til glarmesteren, som skal kitte. Alt løssiddende kit bliver ligesom repareret, men så er det også her, hvor vi har lavet vores reparationer, hvor kitten er væk, at glarmesteren skal lave en helt ny kitning. Kit er jo lidt fortidens silikone, men i stedet for alt muligt kemi, så er kit et 100% naturprodukt, der består af linolie og kridt. Når man skal kitte, så er det rigtig vigtigt, at man får givet linolie rundt i falsen, sådan så at træet ikke suger linolien ud af kitten. Når man skal vælge, hvilket noget glas man skal have i sin vinduesramme, så skal man være opmærksom på, at der er stor forskel på, hvilket udtryk man får med nogle forskellige typer af glas. Gammelt glas har meget mere spil. Det kan godt ændre meget udtrykket af vinduet. Når vi er færdige med rammen inde på værkstedet, så tager vi den tilbage ud til det vindue, den passer i, og får placeret hængslerne efter hængslerne på karmen. Så kan vi høvle rammen til, så der har den luft, den skal have hele vejen rundt, og så giver vi linolie på reparationerne. Linolien er med til at beskytte træet og give det lang levetid. Når malerne maler vinduerne med linoliemaling, så er det rigtig vigtigt, at de maler med meget tynde lag, og så skal de male vinduet 2-3 gange, og så har man opnået en rigtig god beskyttelse af vinduet. Byggeriet står for en virkelig stor andel af verdens CO2-udledning. I stedet for at skifte til nye, men at reparere vinduer, så er vi med til at prøve at forbedre det regnskab. Du kan faktisk ofte købe et nyt vindue for samme pris, eller måske endda kan du finde, at der er billigere end det koster at renovere et vindue. Men i det lange løb vil det tit være en dårlig forretning. Det originale vindue kan du blive ved med at reparere på, så det kan holde rigtig længe. Som kunde kan man jo tænke, jamen det er fint nok, at jeg kan smide et gammelt vindue ud, men jeg kan få et sprit nyt, helt glat og med plastikmaling indvendigt. Det er lige klar til, jeg skal ikke engang puste nærmest, jeg skal bare begynde at bruge det. Det de så tænker lidt, hvorfor er det lige mig, der skal redde jorden lige her? Eller? Man kan altid skifte ud og smide væk. Det gælder biler, det gælder vaskemaskiner, det gælder alt. I forhold til vinduer, der har det også ret meget at gøre med bygningens udseende. En gammel bygning med nogle nye, i gåseøjne døde, store glasarealer. Det fjerner noget fra charmen af bygningen, og dermed jo også fra dens værdi. Tit bliver bæredygtig byggeri snakket om, som om at det er noget, der er dyre. Rigtig mange af de metoder, vi vil vise jer her det næste stykke tid, kommer til at handle om, at vi viser, at vi for de samme penge, og nogle gange endda billigere, kan renovere fuldt ud lige så godt med nogle metoder, som er blevet brugt i flere hundrede år. Men hvis vi alle sammen kan tage nogle små skridt hver dag og forbedre os hele tiden og tænke på, hvad det er for nogle byggematerialer, vi bruger, hvad for nogle kemikalier, vi bruger, og hvad for nogle metoder, vi bruger i byggeriet, så kan vi alle sammen løfte et lille bit stykke af den kæmpe store opgave, vi alle sammen står overfor.